til et korttræk, og jeg synes, det er en super fed effekt. Det er et trick, som jeg synes, jeg har sådan videreudviklet lidt selv. Jeg har lavet en lille twist på den, som jeg synes er bedre. Men jeg vil først lige finde nogle kort ud, som jeg synes, vi skal bruge til det her trick her. Og lad os bare tage de der to der. Det er fint. Så vi har valgt rød 4 og klør 2. Det jeg har valgt. Nu får I personen, tilskueren, selvom jeg kan have nogle tilskuere, så siger jeg bare stop på et eller andet tidspunkt selv. Og det er fuldstændig lige meget, hvor jeg siger stop. Så siger jeg stop. Der, det går vi godt. Så markerer vi klør 2 ved at lægge den omvendt ind i spillet. Og så lægger vi bare resten ovenpå, sådan at den er totalt mistet inde i spillet. Så vil personen til stop et eller andet sted igen. Lige hvor den vil. Der. Der. Det er fint. Og så sådan der. Så nu har vi markeret de to omvendte kort her. Og vi tager dem lige ud. Vi tager det kort, der ligger sådan her ved siden af her. Okay? Og det samme gør vi her, sådan at vi har de her kort, der ligger ved siden af her. Og bunken her skal vi ikke bruge så meget mere, så den lægger vi herude. Og vi lægger dem sådan her. Nu tager vi klør 2. Okay? Så gør vi sådan her. Klør 2 og en klør 2. Næste kort her. Og en rød 4. De er faktisk blevet printet. Men I ved godt, der findes jo ikke 2 klør 2 i et dæk. Og det var et blåt dæk, vi arbejdede med. Så hvordan kan det egentlig være? Det er fordi den faktisk er rød. Det var mærkeligt, hva'? Inden du får tutorialet, gå lige ind på Lær Magi. Han har også masser af fede tricks. Han vil lære jer dem derinde. Det hedder Lær Magi. Han er mega sej. Han laver de fedeste tricks. Vi ses. Nu vil jeg vise jer, hvordan man laver tricket. Og du skal bare bruge du skal bruge 2 af de samme, altså 2 af de samme farve. De skal bare have, eller 2 forskellige farver. De skal bare have samme indeks, altså de skal se ens ud, ikke? Så nu kan vi gøre sådan her. De ser jo ens ud indenfra, men forskelligt udenpå, fordi de har 2 forskellige farver. Så det skal du finde frem. Så hvis du har et rødt og et blåt bicycle, så kan du også bare bruge dem. Hvad du nu vil, ikke? Men det du gør, du finder 2 kort frem, som du gerne vil have. Der er 4 kort her, ikke? Så har du klør 2 her, som er rød, og klør 2 her, som er blå. Så skal du finde de 2, og så skal du finde nu har jeg bare taget en rød 4 og en rød 4 her, altså i blå. Du kan bruge hvilket som helst kort du vil. Så lægger du de 2 blå her på toppen, og det andet blåt i bunden. Og det er vigtigt, at du ikke lægger de her på toppen, som kortene, fordi så når du spreder kortene ud, så kan de jo se det. Så dem her, dem har du bare liggende sådan her et eller andet sted inde i spillet. Fuldstændig lige meget, hvor bare du kan huske, at det er klør 2 og rød 4, du skal have frem. Så nu har du klør 2 blå på bunden, og rød 4 her på toppen, ikke? Som også er blå. Nu siger du så til tilskueren, jeg vil gå ind og finde nogle kort. Og det er vigtigt, at du nu siger, at personen står over for mig. Det er vigtigt, at du ikke står sådan her, for så kan han se, at der er nogle, eller hun kan se, at der er nogle røde kort indeni. Så du står sådan her og gør sådan her nedad. Og hun må gerne se, hvilket kort du vælger. Men vi skal have rød 4 og klør 2 frem. Rød 4 og klør 2 finder vi så frem. Dem ind på bunken af, og du siger bare, at det er bare nogle kort, jeg synes, vi skal bruge. Og det er vigtigt, at du ikke står sådan her, for nu kan de se, at der er 2 klør 2. Så du må hellere holde bunken sådan her, når du har vist dem sådan her. Det du gør, nu får du personen til at sige stop et eller andet sted. Og du kan få, altså du skal bare vigtigt, at det er vigtigt, at du tager kort fra toppen af hele tiden. Du kan ikke rifle ned og så sige stop. De skal hele tiden et kort fra toppen. Fordi når du så siger stop et sted, så siger han stop, han vil gerne have kortet ind der. Så ved du nu, det her skulle du notere dig, du ved, at det bundkortet var klør 2. Så lægger du klør 2 der, og nu kommer dit andet kort, som er klør 2. Det kommer så ovenpå her. Men i mellemtiden, når du lagde kortet ned, så er dit andet kort, som er rød 4, det er på bunden nu. Og så kan du lave den samme igen. Personen må sige stop fuldstændig lige hvor han vil, og han tror selvfølgelig, at han har fuldstændig kontrol over det. Det har han jo ikke en skid, fordi at lige meget hvor han siger, så vil vi faktisk komme ned til vores kort. Så siger du, at vi markerer det. Så lægger du kortet her ovenpå. Og du kan også lige lave et enkelt kort, så længe du bare ikke rører ved de andre kort der, ikke? Så spreder du spillet ud. Og så, nu er det lidt svært at se her, men vi får se det første kort. Så tager du 4'eren, det der ligger til højre for 4'eren. Så du tager det kort, der ligger ligesom ud for. Så lægger du det der ud. Så finder vi dit anden klør 2, ligger herover, ikke? Så tager vi klør 2. Klør 2 der. Og så fjerner du bare resten af spillet. Eller du kan have dem liggende bag i, som om, at du kan vise, at de er alle sammen forskellige. Og det du så kan nu her, nu kan du faktisk bare, nu kommer lidt
ikke svære, men det vigtige er, at når du skal vise det, så er det vigtigt, at du ikke gør sådan her jo. For de skal se, den er rødt. Du skal bare gøre sådan her, eller lige dreje den omgang, eller sige et eller andet. Jeg gør normalt sådan her, så taber jeg kortet, og så viser at det andet er, den anden du kan lave her, det er, at du kan gøre sådan her. Og så vise, at du ligesom klistrer ruder 4 af. Og så siger du det der med, at der er ikke, eller hvad siger man her? At der er jo ikke 2 ruder 4 i et spil, og der er heller ikke 2 ruder, eller 2 klør 2'er i et spil. Så det man gør, man vender dem om, og så er de jo forarvet over, at der faktisk er nogle røde kort, og det var lige netop de røde kort, de stoppede ved. For det tror de tror, det er de røde kort, de stoppede ved. Det er det selvfølgelig ikke, og det er jo det, der er skidesmart ved det trick her. Håber du kunne lide det. Ses næste gang.